Guten hej, Leute, og velkommen tilbage til kanalen. Det er TSM 1400. Jeg er sammen med den grimme vulkan i dag. Vi er i gang med en god omgang Minecraft. Det er nemlig rigtigt. Og jeg kan ikke finde dig. Ja. Jeg er helt nede i minen her. Og vi har snydt lidt, hvis man kan sige det på den. Vi har allerede fået lavet en base, og vi har fået lavet en mine, ikke? Har vi ikke snydt lidt? Ja, det har vi. Jo, det har vi. Ja, vi har snydt lidt en smule, ikke? Og jeg har faktisk to jern. Og du har sammen noget jern. Jeg er i gang med at prøve at se, om vi kan finde noget mere jern og ting og sager til os her. Okay, jeg kan godt se den mine, du får ned i. Ja, det er det. Jeg står lige, jeg er lige ved dig. Fantastisk. Ja, fantastisk. Og jeg som ser med på videoen her, I kan godt se, der står godt nok Faintest Data 505 ovenover den grimme vulkan. Det er fordi, han ikke lige helt har fået oprettet sin Microsoft-konto ordentligt endnu. Men det er vi i gang med lige at få fikset, sådan så han kan komme til den grimme vulkan. Jeg går op og laver et jernsvær. Du går bare op i et jernsvær? Ja. Okay. Så et jernsvær giver nemlig 6 skade, og et træsvær det giver 2 skade. Det giver... Og et jernsvær det giver 6 skade. Nej, det giver 6 skade. Fantastisk. Jamen jeg prøver simpelthen, at jeg ikke godt kan finde noget spændende hernede i hullet. Nej, der er en lama. Der er lama, jamen så er der så ikke en købmand i nærheden også? Jo, det er en købmand. Slags købmand. Men jeg skal bare sige, at hvis I slår op en lag, så løb fra den. Og hvorfor er det, at man ikke skal slå på lagmander? Ja, det er fordi, så spytter de nemlig. De spytter nemlig? Fantastisk. Det, så skal man prøve at lade være med. Det er fredag i dag. Det er det, men det kan være, at de folk, der ser det, ser videoen, det er så ikke fredag for dem længere. Så kan det være, det mandag eller tirsdag eller onsdag. Det kommer an på, hvornår den her video selvfølgelig bliver lagt ind på min kanal. Ja. Fordi det var dig, der sagde det først. Ja. Jeg er noget i bunden, kan jeg sige. Okay. Og jeg er sindssygt sulten. Jeg kan lige prøve at se her. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Og hakker vi ind af her. For meget. Jeg kan ikke skrive det. Pas meget på, de er ikke særlig sjove. Det er de ikke. Nej, det er ikke sjovt at have med til fødselsdag. Det er det bestemt ikke. For hvis du dør, så ligger dine ting op i huset, ikke? Ja, så skynder jeg mig lige op i huset. Jeg synes, vi skal høre en gris. Jeg kunne høre en gris. Jeg går lige på jagt. Hvor du? Jeg dræber den her lama. Jeg fik en snor. Og læder. Og så er der en... Ja, du kan ikke komme her. Tror du er noget? De kom dernede fra. Aha. Prøv at se, om vi kan sætte noget her, så kan du ikke... De ikke spawner. Jeg bliver lige her i huset. Ja, prøv at se, jeg synes, jeg hørte en gris. Oh my god. Så vender jeg bare. Jeg har det heller ikke så godt, fordi nu har jeg fået besøg en... Ja, skal det. Men jeg fik ham. Jeg synes bare ikke, jeg hører en gris et eller andet sted. Jeg ved bare ikke, jeg kan bare ikke se den nogen steder. Jeg dør nu. Ja, men til gengæld så kan jeg høre sådan en der. Jeg fik ham. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan finde noget mad. Kan man ikke få æble ud af de her træer? Det var faktisk ret
Ja. Kan ikke få æbler ud af de her egetræer? Jo, det kan faktisk godt. Men det er kun meget sjældent, man får dem. Nej, jeg prøver lige at... Der er noget inde i... Inde i den her mark. Ja, vi prøver at se her. Kan vi gøre sådan der? Grås det der. Så skynd dig ind. Så skynd dig ind. Jeg kan måske godt... Og jeg dræbte den. Det var da meget heldigt. Jeg fik den. Dubi dubi dummame. Granit og jord der, sådan der. Vi skal ikke lige bruge den der træ der. Der. Vi ser her, hvad kan vi have? Det her hvor vi træffer frø, det er her hvor vi har træffet frø, her vi har læder også. Der vil jeg pile. Den der boom kan jeg ikke bruge til så meget. Snor. Jeg har en line der. Det kan jeg selvfølgelig tage og afgøre brosten, så kan jeg lave lidt. Herovre. Bum bum. Hvad skal vi have? Vi skal have et jernsvær i hvert fald. Det. Eller en stensvær hedder der. Nogle stenhakker blev det også nødt til at have. Så kan dyrene alle hygge sig. Så jeg kommer ud og kigger. Lige. Det er sygt flot. Jamen, jeg mangler bare sådan lidt til dyrene. Åh, skulle lige tage en enkelt stenhakke mere sådan der. Den vand jeg har lavet på PlayStation, den var faktisk meget ved nemmere end jeg havde troet. Ja. Der var der sindssygt mange dyr. Det var der alligevel. Jeg ikke særlig meget mad til. Ja, jeg må godt nok også sige, at vi er godt nok endt et sted, hvor der ikke er særlig meget at gøre godt af der. Ja, jeg tror faktisk, vi er på sådan en stor ø, men ikke særlig meget mad. Sådan der. Ja. Man kan godt lave mad, men det er sjældent, man kan det. Og nu er det også ved at blive morgen. Ja, altid også. Jeg håber bare ikke, så kan det være, at vi måske skal gå på udforskning og gå og stille roligt og se, hvor vi kan finde noget. Fordi når vi ikke kan få noget her, så må vi prøve, at vi kan finde nogle dyr og ting og sager, og ja, vi kan bruge, ikke? Dyrene, dem skal vi da bruge. Indtil videre bliver vi nødt til at bruge dem som mad. Du må jo nødt til at komme ud og se, hvad jeg har lavet til dyrene. Jamen, jeg står ligesom over og kigger herover. Er det ikke flot? Det ser fint ud. Jeg prøver bare at se, om vi kan plukke nogle æbler, fordi jeg har heller ikke særlig meget tilbage her. Det var da utroligt. Åh, ja. Der er nogle grise bag dig. Hvor er der en grise bag mig? Ja. Hvorhen? Der. Åh, så er der flæskesteg. Der var meget kun, jeg fik kun to. Jamen, det er nok til os. Ja, og så kan du få den der. Den ligger lige der. Der er også en mere, det så jeg. Jeg synes også, jeg kan høre en... Der er en ko! Der fik den. Den lever for meget fik. Jeg kan se, der er en ko med her. Dræsen, så har vi 6 mad til at svære. Kom her, din dumme ko. Og jeg har lært, hvis man brænder mad, så bliver det, så får man mere mad. Gør man det? Så skal man da lige ind og have kogt noget mad her. Så du tager den ene ovn, jeg tager den anden ovn. Og jeg bruger den anden. Nå ja, det trækker. Nå, det er fordi, der er alt for mange. Ja, og jeg tror, de spawner hernede i hullet. Det gider vi ikke. De plejer at spawne ude i naturen. Jamen, de kommer også. Jeg tror også, de spawner hernede. Der er mørkt dernede, ikke? Altså, jeg ved, der er ligesom også herover, der er der også nogen, der kommer op. For eksempel her. Jeg kan. Jeg fandt et får. Hvad for en? Jamen, jeg fandt et får. Nå, okay. Ja, der fik jeg to forkøb.
Men vi bliver nødt til at dække de her tage. Det går okay, ikke. Okay, der fik jeg rimelig meget mad af bare én svinekotelet. Der fik jeg også sindssygt meget mad. Åh, nej, der. Ret mange svin. Ret mange svin? Ja. Og gør lige sådan der. Sådan der. Den. Okay, nu er jeg klar til at gå på det opdagelse. Jeg kan se, der er en lille mini bjergeområde herovre. Jeg kan vide, om der er noget i nærheden. Hold op. Det er en ordentlig bjergkæde, jeg har fundet her. Og jeg kan næsten ikke se vores hjem. Og så jeg kom til at dræbe et får. Det skulle vi ikke have gjort. Hvor meget uld har du? Jeg har fundet noget uld her. Det, jeg tror, jeg har fundet noget sort uld. Sort, det kan vi ikke bruge. Kan vi ikke bruge sort uld? Ellers havde det været fedt, hvis vi kunne blande. Ja, det er det. Vi har ligesom nogle senge, vi skal have lavet, ikke? Ja. Der er en gris mere. Og den der, så er der koteletter. Schweinkotelette, ja. Jeg har lavet en skilte. Au, det gjorde det der. Hvad for nogle kister det er, alt muligt. Hold da op, mand. Oh, jeg har fået en hvidt form her. Hvidt form? Nice. Det er fordi, jeg går lige rundt og ser, om jeg kan finde dyr lige rundt omkring vores base. Ej, det var da utroligt alle de grise, vi har. Og ret mange grise her på øen. Jeg tror, jeg har 10 koteletter her. Ja. Kom grisedræberen. Skal du passe på svin. Vi kan bruge den endnu, men der var en seng der. Guess. Guess. Guess, står der. Det er jo også det samme som gris. Yay! Har du lavet én seng? Én seng, ja. Jeg var også så. Sengen er optaget. Yikes. Selvfølgelig er der... Prøv at se, om jeg ikke kan falde over et får lige pludselig, når jeg kan i hvert fald altid falde over en nederkop. Vi kan altid falde over en nederkop. Dags du! Kan du lægge dig ned? Bliv liggende. Ja, og en gris mere, mand. Det er utroligt alle de grise, der er, mand. Dem skal vi faktisk bruge. Ja, på et tidspunkt skal vi jo. Under den ovn. Nu ved jeg, hvor de kommer fra. Der er en mine mere, der er hul i her. Og den går da helt mok ham der. Ej, hvordan kan du ramme fra træet og bag træet, din ged, mand? Skal du også smage lidt af min svær, hva'? Skal du det? Rigtig, mand.
smide det rådne kød ud i vandet, kan jeg. Kan du lade mig være, man? Din zombie. Jeg mindst, at der ikke creepers. Den her, den er meget. Åh, okay. Så meget for at sige, at der ikke var creepers, så kommer der dukker der en op, mand. Og så var der en. Kap på. Ja, okay. Og så er der en endermand også. Ja. Ham leger jeg ikke med. Ham leger jeg ikke med. Ej, det er det ikke. Det er overhovedet ikke et godt legetøj. Jeg spiser lige en svinkotlet her. Jeg har også jeg har fanget fisk. Har du fanget fisk? Så kan du få en kat. Det er et meget stort telt, det der. Det var da utroligt. Åh, oh, der er en psykosombie. Ej, lad mig være, mand. Det er nede en lille dreng. Baby zombie. God, mand. Ej, jeg er træt af jer. Det er vores hus, det er vores hus, det er vores hus, det er vores hus. Hvad sker der? Man, vi bliver bare angrebet fra højre og venstre nu. Gå væk. Jeg bliver angrebet af en skelet. Det gør jeg også. Den er blevet dræbt. Det var da utroligt, mand. Ja, er den ikke blevet dræbt endnu? Jeg kan da godt sige, at der er blevet... Hvad? Okay. Var det dig? Hvorfor er din arm så mærkelig? Min arm? Ja, det er alt for mærkeligt. Ingredienser, der putter vi også. Hvad fanden er der med hvidt uld her? Kan jeg være, det kan bruges? Sten har jeg ikke sådan noget af. Den er ved at stå op. Ah, en vandzombie. Gør jeg også. Det kan stadig være creepers om morgenen. De kan altså ikke se. Det er ret svært. Åh, den var jeg så for mere. Hvor meget frø har du lige nu? Mange. Mange? Hvor var dit uld? Giv mig dit uld. Betyder, at jeg kan bygge en seng mere nu. Yay! Det gjorde det.
Så er vi to sengen, da. Okay, det er godt, men jeg er altså i gang med at blive jagtet. Ja, hvorfor er du ved at blive jagtet? Det eneste, man kan se store jordbimse, du har lavet og blod. Ja, kan man godt se det. Altså, der er ikke så video. Ja, det jeg ved ikke, om vi kommer til at lave en episode mere. Det kan godt være, hvis folk er interesseret i at se os to spille lidt mere Minecraft her, og sådan se, hvor langt vi kan nå i vores lille verden. Men vi slutter ikke lige nu. Det gør vi altså ikke. Hej, for. Du er ikke særligt søde. Du slog mig i maven. Jeg slog dig i maven. Fåret? Ja. Nå, skal den bare tisk. Du igen i mør. Jeg tager lige det der råt kød, så smider jeg det på mig til. Jeg gider ikke, vi samler ikke på råt kød. Jamen jeg har i hvert fald lidt mere. Og sådan der. Og forhåbentlig det ikke. What? Jeg har det bedste sted, hvor vores hund kan tænke, eller hund eller kat kan være. Du er det bedste. Aller bedste. Det er spændende, det her. Det er godt. Alt er spændende i Minecraft. Jeg spawner lige nogle pipanser der. Endelig masser af jern igen. Har du fundet jern? Ja. Fordi jeg er lidt fræk lige nu. Det gør. Så kom væk. Så. Sådan der. Har vi vundet vejen Minecraft? Ja, det vil jeg nu ikke lige helt kalde det, men det er okay. Nej. Meget meget hvide, eller nej, for meget frø, træfrø. Jeg har to. Skal jeg så dem, eller hvad? Så nu er vi på jagt efter det, at det er sådan noget frø. Altså, så kan vi lave en større. Og jeg har det sådan noget. Der er en grisebase, skal vi se her. Jeg havde min laser. Skal vi have en gris? Jeg har fundet den. Kom her, en gris. Kom så, grisse, kom så, grisse. Jeg har den. Man kan ikke slå den nu. Kom så, grisse. Har den. Ja, okay, jeg skal også ud. Hallo. Ja. Jamen, med det, der kan jeg kun sige, jeg håber, I vil smide videoen en like. Subscribe til kanalen, ja. Og tryk på klokken, og så ses vi i næste video, forhåbentlig, ja. Hej, også med noget mere Minecraft. Hej. Hej. Vi ses derude, vi ses i fremtiden, det bliver fedt.